Ej, det ligner sådan en gammeldags video, det der. Jo, den sidder godt. Far, du optager det, ikke? Jo. Yes! Yes, jeg er gået for Ej, det er lidt... Det ligner sådan en gammel video, ikke også? Ja, det ligner sådan en gammel video, er der også? Ja. Så er det din tur, Mads. Skal vi også lige have dig på film, så skal du score. Far, den sad. Jeg siger far, jeg scorer ikke. Åh, selvfølgelig gør det. Det skal du ikke sige, du skal sige, du scorer. Helt ærligt, det er for stregen. Kom nu, skud. 3, 2, 1. Nej! Vi mangler kun en masse. Nu sejler de ind. Skydetelt. Så Madsen, så er det dig. Godt, så Mads, du kan godt. Hele Wembley holder vejret. Wembley. Messi mod Casillas. Eller hvem det nu er. Ronaldo. Goal. Så kan vi komme hjem. Ja, endelig. Og. Slap af.